18. maj skulle vi have haft undervisningsgudstjeneste i Søherlands Kirke, men af glædelige årsager, så bliver den aflyst, fordi at vi i stedet for skal fejre bryllupsfest. Så det er jo helt fantastisk, at det er sådan noget, der kan komme i stedet. Så det bliver en glædesdag. Men jeg har ikke lyst til at snyde jer helt for den her undervisning, så jeg vil sige en lille smule om det her i en lille video. Og forhåbentligvis kan det få jer til at fordybe lidt i Guds ord, og måske give jer lidt større indblik i Paulus og i Jakobsbrevet. Vi skal læse teksten til i dag. Hvis I går ind på hjemmesiden og under det, der hedder Levende Tro, Jakobsbrevet, og klikker på det, der hedder Jakobsbrevet 2, 14-26 noter til prædiken, så kommer I til, hvor videoen er. Levende tro hos Paulus og Jakob er overskriften. Vi læser. Hvad nytter det, mine brødre, hvis et menneske siger, at han er tro, men ikke har gerninger? Kan den tro måske frelse ham? Hvis en bror eller søster ikke har tøj at tage på, og mangler det daglige brød, og en af jer så siger til den, gå bort med fred, sørg for at klæde jer varmt og spise godt, men ikke giver den, hvad lægen har brug for, hvad nytter det så? Sådan er det også med troen i sig selv. Uden gerninger er den død. Nogen vil indvende, en har tro, en anden gerninger. Vis mig da din tro uden gerninger, og så skal jeg vise dig, med mine gerninger vise dig min tro. Du tror, at Gud er en. Det kan du ret i. Det tror de onde ånder også, og skælver. Tåbelig menneske. Ønsker du bevis på, at tro uden gerninger er ufrugtbar? Blev hvorfor Abraham ikke gjort retfærdig af gerninger, da han bragte sin søn som offer på alteret? Som du ser, virkede troen sammen med hans gerninger. Og det var af gerningerne, hans tro blev fuldkommen. Dermed gik det skriftord i opfyldelse, som lyder, Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Og han blev kaldt Guds ven. I ser altså, at mennesket bliver gjort retfærdigt af gerninger, og ikke af tro alene. Blev skøen Rahab ikke ligeledes gjort retfærdig af gerninger, da hun modtog sendebuden og lod dem slippe bort af en anden vej? For en tro uden gerninger er lige så død som et legeme uden åndedræt. Så vidt Jakob. Som en god lutheraner, så er der noget, der begynder at skure her. Eller bare som protestant, ikke også? Troen alene frelser ikke. Ikke også? Hvad skal vi stille op med det? Det er jo det, vores teologi bygger på. Det er grundlaget for den protestantiske teologi, at vi er frelst af troen alene, nåden alene, Kristus alene, ordet alene, troen alene. Min påstand er, at det, som Jakob skriver her, er ikke i modstrid med det. Der er nogen, der vil gøre det til en modstrid med det, og sige, hey, se, protestantismen tog fejl, reformationen var en fejlslutning. Det tror jeg ikke. Jeg tror fuldstændig, de ramte plet. Den vinkling, de tog på det, havde de for eksempel fra Romerbrevet, men er rigtig mange steder i skriften, men for eksempel fra Romerbrevet, hvor Paulus netop skriver om forhold til tro og gerninger og frelse. Hvis vi læser fra Romerbrevet kapitel 4 fra vers 1. Nej, ved du hvad, vi tager et lidt længere stykke. Hvis vi læser fra Romerbrevet 3 fra vers 21, så læser vi ind i det 4. kapitel også. Men nu er Guds retfærdighed åbenbart uden lov, bevidnet af loven og profeterne. Guds retfærdighed ved tro på Jesus Kristus for alle, som tror. Der er ingen forskel, for alle har syndet og mistet herligheden fra Gud, og ufortjent gøres de retfærdige af hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Ham gjorde Gud ved hans blod til soneoffer ved troen for at vise sin retfærdighed. Fordi han havde ladet de tidligere synder ustraffede, dengang han var over med dem, for i den tid, der nu var inde, at vise sin retfærdighed, så han selv er retfærdig og gør den retfærdig, som tror på Jesus. Hvad bliver det så af vores stolthed? Den er udelukket. Ved hvilken lov? Ved gerningernes? Nej, ved troens lov. For vi mener, at et menneske gøres retfærdigt ved tro uden lovgerninger. Eller er Gud måske kun jødernes Gud, og ikke også hedningernes? Jo, også hedningernes. Så sandt som Gud er en, og gør den omskårne retfærdig af tro, og den uomskårne retfærdig ved samme tro. Sådan sætter vi så loven ud af kraft ved troen, aldeles ikke, vi gør loven gældende.
Hvad skal jeg sige om Abraham? Vort folks stamfar. Hvad opnåede han? Hvis det var gerninger, Abraham blev gjort retfærdigt, har han noget at være stolt af. Dog ikke over for Gud. For hvad siger skriften? Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Den, der arbejder, får ikke sin løn som en nådesbevisning, men efter fortjeneste. Den derimod, der ikke arbejder, men tror på ham, så gør den ugudelige retfærdige. Ham regnes hans tro til retfærdighed. Sådan priser David også det menneske saligt, som Gud tilregner retfærdighed uden gerninger. Lykkelig de, hvis overtrædelser er tilgivet, og hvis synder er blevet skjult. Lykkelig det menneske, som Herren ikke tilregner synd. Det er fra salme 32. Gælder denne selv i prisning nu kun de omskårne, eller også de uomskårne? Vi siger jo, troen blev regnet af Abraham til retfærdighed. Hvordan blev den tilregnet af ham? Efter at han var blevet omskåret, eller mens han endnu var uomskåret? Ikke som omskåret, men som uomskåret. Omskærelsen fik han som et tegn og som et sejl på den retfærdighed ved tro, som han havde, inden han blev omskåret, for at han skulle være far til alle de uomskårne, som tror, for at retfærdigheden også skal tilregnes dem, og så videre, og så videre. Altså, det som Paulus har gang i her, det er at understrege igen og igen og igen, det er kun ved troen, at det menneske bliver frelst, og ikke ved gerninger. Hvad så med Jakob? Hvad så med Jakob, når han siger, nogen vil indvende, en har tro, en anden har gerninger. Vis mig da din tro uden gerninger. Så skal jeg med mine gerninger vise dig min tro. Du tror Gud er en, og så videre, ikke også? Jakob, han siger, en tro uden gerninger er en dødtro. Og han bruger det her meget illustrative billede, at hvis nu vi kun har troen som sådan en ideologi, som sådan en kognitiv, mental overbevisning, så er vi der, hvor dæmonerne er. Dæmonerne tror jo også, at Gud er en, at Gud eksisterer, at Gud har skabt alt. Men er de frelste? Nej. De er på vej mod fortabelsen. De er på vej mod helvede. De er ikke frelste, selvom de har den her tro. Det er det, der er Jakobs pointe, ikke også? Hvordan forholder det sig til Paulus? Min påstand er, at der er ingen forskel på det, som Paulus siger, og det, som Jakob siger. Men de taler om to forskellige ting. Læg mærke til, hvordan Paulus formulerer sig. Ikke ved omskærelse, ikke ved lovgerninger. Ikke også? Hvad er det for et publikum, som Paulus taler til? Paulus taler til nogle af dem, som er influeret af den her judaistiske vranglærer, som har sneget sig ind i urmenigheden. Den judaistiske vranglærer, som siger, nej, det er ikke nok, at I tror på, at Jesus er død for jeres synd. Det er ikke nok at tro, at Jesu offer er nok for jer. I bliver også nødt til at gøre noget mere. Det er ikke nok bare at tro på, at Jesus døde i jeres sted, og så han renser jer for synd. I bliver nødt til at yde noget ekstra, ligesom forpligt jer. Lad jer omskære. Vis, at I virkelig har fortjent det. Ikke også? I skal gøre jer fortjent til det. Det er ikke nok, det som Jesus har gjort. I skal gøre mere. Det er faktisk lidt det samme, som Luther reagerede imod, og de andre reformatorer reagerede imod hos den romerske katolske kirke. Det var jo ikke det, at de sagde, at troen skal have konsekvenser, at troen skal være levende osv. Det, som de reagerede imod, det er jo det, at de siger, at okay, dåben renser for arvesynden, men så er det op til dig at kæmpe. Så skal du vise, at du virkelig fortjener frelsen. Så skal du virkelig arbejde for det, ikke også? Overvinde gerningssynden osv. Købe aflad og hvad det ellers er til. Paulus anliggende minder meget om det, som Luther stod imod i reformationen. Men hvad så med Jakob? Hvor kommer Jakob ind? Jamen Jakob har jo egentlig et andet audience. Et andet publikum. Det er nogle andre, han taler til, end mennesker, som er i fare for farisisme og lovtrældom. Så vidt jeg kan se, så ser det ud som, at Paulus ligesom er... Jakob, han taler til mennesker, som måske er kommet forbi det her. De har lyttet til sådan evangelisk forkyndelse, måske lidt af Paulus, men lidt mere ekstremt, altså sådan en evangelisk forkyndelse uden lov, uden syn for Guds hellighed. Så forkyndelse, som siger, du skal bare vide, at Gud er der, så er alt lige meget. Ikke også? Lev bare, som du har lyst til. Fuldstændig ligegyldigt. Nyd livet.
Ikke også? Drik og vær glad og fest og spis, hvad du har lyst til. Du skal ikke tænke på, hvad du skal gøre. Gud sørger for det hele. Jakob taler til dovne mennesker. Mennesker, som tager let på troen. Mennesker, som i princippet er ligeglade med Gud, bare de kan få lov til at få fingre i Guds velsignelse, i Guds rigdom. Han siger, jeres tro, den er ikke anderledes end dæmonernes tro. Jeres tro, det er jo ren ydre religiøsitet, filosofi. Der er ikke noget liv. Og det er det, Jakob er ude efter, når han taler om, hvordan gerningerne kan være med til at understrege troen. Det er jo ikke fordi, at Jakob på den måde siger, at mennesker bliver frelst ved deres gerninger. Nej, mennesker bliver stadig gjort retfærdige ved deres tro. Men hvad er troen? Det er det, som Jakob sætter en finger på. Troen er ikke bare, nu beslutter jeg mig for en eller anden bestemt ting. Nu kalder jeg mig kristen. Ikke også? Jo, jeg er døbt og konfirmeret, og nu lever jeg, som jeg har lyst til. Nej, hvad er troen? Troen er noget, som har indflydelse på din hverdag. Troen er, at Gud er kommet ind i dit liv og lever igen dig. Troen er en relation. Et livslangt forhold til Gud, hvor han sidder på tronen. Hvad er troen så? Hvad er det for en gerningstro? Hvad er det samme, som han er ude efter? Jakob ønsker at sige, prøv at se på din tro. Lad du den influere din hverdag? Eller er det bare sådan en vidshed-tro, som handler om, ja, Gud eksisterer, fint nok, han har skabt det hele, fint nok? Eller er det den tro, der siger, Jesus, kom ind. Jesus, du kender mig. Du ved, jeg er en synder. Du ved, jeg kan ikke klare mig selv. Jesus, forvandl mit liv. Fyld mig med din ånd. Er det en tro, som hjælper os til at tune ind, lytte til Gud, lytte til hans stemme, følge hans vej. Se, det er levende tro. En tro uden gerninger er en død tro. Ikke også? Hvad mener han? Han mener, hvis vi har den her levende relationstro, den tro, hvor Jesus sidder på tronen i vores liv, så er den frugtbar. Så bærer den frugt. Og så medfører den gerninger.